dag. Alting er helt perfekt. Undtaget det. Hej, velkommen til Johannes Fishing Show. Jeg giver nogle tricks til, hvordan du fanger en fisk i første forsøg. Start med at tip nummer 1. Træk fiskelinen op til fiskestangen. Tip nummer 2. Slå den her op. Sådan der. Løb den. Så giver man noget luft i. Det er sådan noget. Igen en uheld. Så tager vi den næste. Put hånden ned til dillerdøren. Dejligt. Ja, men nu vil jeg så kaste den. Det er altid godt at være lidt uheldig, når fisker bare går hen. Hey! Hvad er det? Der er bid! Der er bid! Der er bid! Der er skam bid! Yeah! Her kan du se, at tricksene virker. Fanger altid gode fisk i første forsøg. Den her, den skal hjem på kravlen. Hej! En dejlig fisk! Det var så mine tips til, hvordan du fanger en fisk i første forsøg. Ses igen i morgen.